Når du som behandler skal logge ind på glade klienter, skal du gøre det på følgende måde. Først så bestemmer du selv, om du vil sige OK til, at der skal være registreret cookies. Det letter i hvert fald din adgang en lille smule til hjemmesiden, men du bestemmer selv. Du har via en mail eller sms fået tilsendt et ID-nummer, som du skal bruge. Det taster du ind her i den hernede, hvor der står den ID, du logger på. Når du så har tastet det ID-nummer ind, så skal du lade det her felt med password stå helt tomt, for du har ikke dit password endnu. Men det får du, når du klikker her på Log On. Så får du simpelthen tilsendt, som der står her, en kode på sms. Og mit system driller lidt her, fordi jeg har 2 adgange. En som behandler og en som almindelig bruger. Men som sagt, når I klikker på Log On, så får I en sms, hvor der står en 4-cifret kode i. Den taster I ind i her, hvor der står password, og så klikker I på Log On. Når I så kommer hertil, så er der jo indført 2-trins godkendelse i forhold til at kunne komme ind. Så her der kan I så vælge, hvordan I vil komme ind via kontrolpanelet, om I skal have tilsendt en ny kode via sms, eller om I vil have tilsendt en kode via mail. I kan også vinke af her, at man skal huske validering, og det gør det så dermed hurtigere at logge på næste gang. Det bestemmer I selv, hvordan og hvorledes, om I har det bedst med 2-trins godkendelse hele tiden, eller hvordan og hvorledes. Men som sagt, I klikker af her, om I vil have en sms eller en e-mail med en kode tilsendt. Jeg har i det her tilfælde valgt at få tilsendt en sms, så derfor er den vinket af her. Og så trykker jeg hernede på, hvor der står Log On, altså på selve der, hvor der står Log On. Så får jeg tilsendt en kode igen. Den kommer der. Og så taster I den ind, så skal I lige klikke her, aktivere feltet her, det første felt, og så taster I den 4-cifrede kode ind, som I har fået, og så klikker I på Log On. Så kommer I ind på jeres side, hvor I kan se her med, at her der er mit nummer, og det er Zoe Smertebehandling, og det er mig, der ejer det, og der er mit andet nummer, som man kan sige mere privatperson. Og her der er simpelthen adresse og alle mulige oplysninger på min klinik. Så kan man, hvis I har nogen nogle andre I har i klinikken, som som også skal kunne bruge det her system, så kan I simpelthen oprette det herinde, men det tager vi lige på en anden tidspunkt. Hernede der kan man se, hvis I har forløb, der er i gang, både nogle der er i gang, altså igangværende forløb, og I kan se lukkede forløb. Man kan også, hvis man gerne lige vil teste af først, kan man simpelthen også lave testforløb. Så dem kan man se herover, hvis man gerne vil det. Jeg har lavet et lille projekt med overaktiv blære, så derfor står den her. Så kan jeg gå ind og kigge på mine data derinde. Og så kan man se her med resultater, hvis man gerne vil ind og kigge på det. Og der er simpelthen sådan lidt forskelligt, man kan gå ind til. Så kan man klikke på styremenu. Det er simpelthen her, hvor man er. Men det er i hvert fald måden, I lige kommer ind på portalen på.